introducere en gæst, som hedder Martin Peter Munk. Jeg skal stille nogle spørgsmål om overtro. Vandeløs. Vil man gøre noget for at fortælle de unge om gamle traditioner og overtro? Jeg synes personligt, at det er en vigtig del i Danmarks kultur. Og både mange børn, teenager og bedsteforældre stadig mange overtroiske traditioner i det moderne samfund i dag. Hvordan kan det være at opstå overtro i gamle dage? I gamle dage, der vidste man jo ikke så meget, så man begyndte at opdægte historier, som kunne blive mening for folk. Disse historier så udvikler sig igennem tiden, når der kommer nye. Nogle er forsvundet, men mange eksisterer stadigvæk i dag. Et eksempel kunne være, at hvis man havde en dårlig høst, så kunne man give skylden på en heks, som bare var en uskyldig kvinde. Vil man oplyse folk for at komme overtro til liv? For eksempel i Nigeria og andre afrikanske lande, hvor man dræber børn. Ja, lige præcis i de afrikanske lande, der er der mange problemer med hekse og sådan noget. Fordi at de får et problem med en eller anden dør eller sådan noget, og så giver man skylden på et spædbarn. Og et spædbarn kan jo ikke sige noget af sit forsvar, så spædbarn bliver bare dræbt. Og så er det klart. Hvordan kan det være, at ellers fornuftige mennesker har overtroiske ritualer? Ja, det er jo familie, altså bordbøn, det er jo bare et kristisk ritual. Det kan også bare være sjovt at hygge sammen med venner eller sådan noget. Eller bare socialt samvær. Det var det. Tak for i dag. Og det var så showet for i dag. Vi ses igen i morgen, hvor vi skal tale om overtro.